Som I kan se, så er min lejlighed blevet byttet om, og nu er jeg så hjemme på ferie. Endelig har jeg fået sommerferie, og det er jo dejligt, så jeg er hjemme med min mor, og jeg vil i dag fortælle om klassiske bøger, fordi at jeg på bloggen og generelt synes, jeg er lidt for dårlig til at få læst dem, selvom jeg faktisk synes, det kunne være rigtig spændende, men tit så kommer jeg til at læse helt nye bøger og glemmer lidt ældre klassikere. Og det synes jeg, det er rigtig synd. Jeg har på det seneste været i genbrugsbutikker, og jeg har også fået lånt et par stykker på biblioteket. Den første, jeg vil vise, er en bog, jeg har læst på biblioteket. Jeg har den faktisk også selv et eller andet sted på paperback, men den er i en kasse, og så den har jeg lånt, og det er Fiskerne af Hans Kirk i en rigtig flot ny udgave, som er blevet udgivet for et par år siden i nyt og moderne format, og det er en rigtig god bog. Jeg har læst den for flere år siden. Det er en kollektiv roman, og det er rigtig spændende at læse den her, og den synes jeg er rigtig spændende, og den vil jeg godt allerede anbefale, og jeg har meget lyst til også at købe selv den her eksemplar af bogen, fordi at den er bare lige lidt mere spændende end forrige eksemplar af den her bog. En anden bog er Hans Kirk, som har lidt mere kedeligt forside, synes jeg. Rigtig biblioteks eksemplar med lidt kedelig ryg. Det er Daglejerne. Jeg kender den ikke så godt, men har hørt den blandt andet omtalt i Matador. Nå, men det er så den. Nu vil jeg vise nogle genbrugsguld, som jeg har købt i diverse genbrugsbutikker til omkring 5 kroner, og jeg synes, det er nogle rigtig gode køb, og jeg håber virkelig, at jeg får læst dem, selvom det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg nok har lidt svært ved altid at få læst alle de bøger, jeg egentlig køber. Den første, det er Ludvigs Sparke af Herman Bang. Jeg synes, den lyder spændende, når jeg læser om, hvad den handler om bagpå, og jeg kan egentlig rigtig godt lide Herman Bang. Jeg synes, han har i forhold til sin periode, han levede i 1800-tallet, en rigtig spændende måde at fortælle på, og mange de vil nok genkende ham fra utallige noveller, de har læst om ensomme kvinder i folkeskole- og gymnasietiden. Og det er den her også. Det skal ikke være en hemmelighed. Det her, det er en bog, jeg fandt i dag også. Selma Lagerlöfs Jerusalem, som omhandler nogle svensker, der vandrer til Jerusalem, og den er blevet filmatiseret. Det er forsiden fra Bille Augustus film, og det glæder jeg mig også rigtig meget til at få læst. Det er nok lige lidt tykkere end de andre, men jeg håber virkelig at få læst den. Også fordi, at jeg egentlig aldrig rigtig har læst noget Selma Lagerlöf, andet end Niels Holgersens forunderlige rejse, eller hvad den hedder. Så Tove Ditlevsen, endnu en klassiker, som vi har sikkert alle sammen stiftet bekendtskab, da vi gik i folkeskolen, og da vi gik på gymnasiet, for Tove Ditlevsen er jo en af de absolut største kvindelige forfattere, og jeg synes, hun skriver rigtig godt, og jeg har altid været meget glad for hende. Og men jeg har egentlig ikke sådan frit læst så meget af hende, men den her har jeg egentlig også, før jeg fandt den i dag, haft lyst til at læse, så det må jeg se, om det bliver. Den næste, det er Ernest Hemingways Den gamle mand og havet. Jeg har læst en anmeldelse på en anden blog, og så stødte jeg på den sidste år i forbindelse med en opgave på skolen, og tænkte, det kunne egentlig være spændende, og den er meget kort, så må ikke jeg få læst den på et tidspunkt. Det er en bog med ikke mange sider, og så med stor skrift. Det lyder godt. Så er jeg kommet til denne her klassiker. Mange piger kender jo nok Det lille hus på prærien og alle de bøger. Det her, det er den første i serien, Det lille hus i den store skov. Jeg har læst flere af Laura-bøgerne, men jeg har aldrig læst den her, så det er jeg faktisk rigtig spændt på. Og det bliver også lidt hyggeligt at læse en børnebog igen. Så kommer vi også til en rigtig klassiker, Stormfulde højder.
og jeg kender den egentlig ikke så sindssygt godt. Men den har jeg virkelig meget lyst til at læse, og det kunne jeg godt forestille mig, at blive en af de første, jeg får læst alle de bøger, jeg har købt brugt. Så jeg håber, jeg får læst nogle af de her klassikere, og måske nogle andre. Jeg har også reserveret en Steinbeck-bog på biblioteket, Fredens Druer, som jeg synes, den lyder rigtig spændende. Så det håber jeg, men I er velkommen til at se og følge, om jeg nu får læst nogle af de her klassikere på min blog, roskærsbøger.wordpress.com. Hej og god sommerferie.